men Tobias skal fortælle jer, hvordan man rykker om til decimaler og decimaler om til procent. Man tager 4 femtedele, dividerer 4 med 5 og får 0,80%. Og hvis det skal om, decimaltal, hvis det skal om til procent, så fjerner du kommaet, så det bliver 80%. Og hvis vi tager en anden en, 5 fjerdedel, som der så er det omvendte, så får du 1,25, og det giver 125%. For det bliver også bare uden kommaet. Og hvis vi så også tager en anden del, 0,50, fjerner kommaet, det giver 50%. Og det er så, hvis man ganger dividerer 1 med 2, og 5 med 5 og 5 med 4. Farvel! Hej hej. Vi ses så.